Smart. Ja. Okay. I et kongerige langt borte ligger der et slot. Der har Ingrid hjemme. Hun var både rig og flot. Dagen efter lå hun under sorten muld. Dag efter dag hun sad i slottets vindueskarmen. Hun så ud over den skønne skov, som hun aldrig kunne nå med sine arme. For hendes moder betød hun alt, og hun ville hende aldrig miste. Men Ingrid var dybt ulykkelig, for hun ville bare røre kviste. Ingrid fik atter nok af sin overbeskyttende mor, og en dag ved sildig aften hun ud i skoven for. Ud igennem sit vindueskarm, hun et tog af lagen og smed. Hun så sig ikke tilbage, men gled stille ned. Over volden hun løb med græsset under sin tær. Hun følte sig fri som aldrig før, og glemte alt hun havde kær. Ind i den mørke skov hun løb, som en blomstrende rose. Igennem krat og busk hun spottede en mose. I mosens blanke vand hun så sit eget smil, men under det blanke vand tog mosekonen et hvil. Der vågnede mosekonen og mødte Ingrids blik. Ingrid blev kysst, men løb dog ikke væk. Lille pige, vær ikke bange, dit højeste ønske jeg til dig kan give. Men hvis du dit ønske fortryder, skal du med mig i mosen blive. Ingrid tænkte ikke særlig længe, og efter en kort stund havde hun sagde, jeg vil for evigt i skoven blive, og jeg vil aldrig tilbage. Det skal du få opfyldt, sagde mosekonen tilfreds. Hun var ikke i tvivl om, at Ingrid ikke ville blive tilpas. Dagene, ugerne, årene gik, og savnet til sin moder steg. En dag var savnet ikke til at bære, og hun ud af skoven veg. Hun ankom til slottet og bankede på den store port. Hendes moder åbnede, men ville sende hende bort. Der var intet tegn på genkendelse i moderens blik. Det ramte Ingrid hårdt, og hun sov i hjertet fik. Tilbage i skoven hun styrtede med tårer på kinden ned i den mørke mose og druknede sit sind. Dagen efter lå hun under sorte muld. Nice.